frygteligt. Simpelthen frygteligt. Hvorfor knurrer du sådan på mig? Tror du virkelig, det skræmmer mig? Gør dig hellere klar til at dø, for du er ikke langt igen. Jeg er ikke så let at udrydde som de andre. Der skal mere til at klare mig. Øj, se lige, hvor er det vildt! Kom så, far! Vis dem, hvad du duer til! Og hans kampkraft stiger igen. Den er oppe på 7000. Og den stiger stadig. Det kan ikke være rigtigt. Ja! Sig mig, bliver den ved med at stige, eller hvad? Hvor meget er den oppe på nu? Den er på langt over 8000. Det kan ikke passe. Der må være noget i vejen med sensoren. Så stærk er han ikke. 8000 er ikke noget. Vent til jeg viser dig Kaioken. Så skal du se kampkraft. Kaioken? Jeg gider ikke vente. Jeg gør det af med dig med det samme, din lille mide. Nu skal du få... Så du, hvordan han væltede ham uden at anstrenge sig? Hvordan kunne du dog angribe mig bagfra? Det skal du få betalt! Jeg er ikke bange for dig. Du har jo det hele i munden. Hvad? Sig mig, tror du, jeg lyver? Nu skal jeg vise dig, hvad jeg er i stand til, og det kommer til at gøre nas! Kom bare an. Jeg tvivler på, om du overhovedet kan ramme mig. Jeg skal vise dig, at jeg kan ramme. Og det bliver så det sidste, du mærker i denne verden. Dø! Du er færdig! Ja! Mystisk. Det er ikke til at tro, men den forræder har langt flere kræfter nu, end da han kæmpede mod Raditz. Jeg står herovre. Så du, hvor hurtigt din far bevæger sig, Son Gohan? Hvor er det vildt! Oh, hvor er han stærk!